Det her, det var dig før. Og så har vi den nye Alexa. What? Min psyke er blevet værre. Jeg er virkelig langt nede lige nu. It's very good. It's very good. For et par år siden, der blev jeg givet medicin, som jeg ikke havde brug for. Og er så på den, og den her medicin, den gør så, at jeg simpelthen ikke kan stoppe med at spise. Det er simpelthen min krop lige nu. Og så fandt jeg modsætteren lige præcis. Jeg har virkelig, virkelig taget på. Nu gør jeg en forskel. Og jeg har fundet en træner, hvor jeg virkelig føler, at der er god kemi, og der kan blive rykket nogle grænser. Han hedder Peter Bensen. Et ordentligt brød og en flot fyr. Det er jo ikke en quick fix. Vi snakker 3 måneder. Vi snakker nok nærmere et halvår. Men det må vi tage... Shit! Kun bare tage. Kun bare tage til at starte med. Sådan der. Nå, det ligner faktisk ude på sig. Den er ikke god. Den er, hvad den er. Den er, hvad den er. Du har en muskelmasse, der hedder 46,2 kg. Din fedtprocent, den hedder 26,8 her. Og det er ikke godt. Det er en højere ende, ja. Vi skal ud træne. Vi skal fucking ud træne. Udgangsposition her. Præcis, Alex. Det var første træning. Det var det. Det kom sådan rimelig naturligt til dig. Jeg synes, du rettede mig tit. Og det bliver jeg ved med. Tak for det. Ja, selv tak. Fiskekål, gulerødder, varm løbsteg, skurk, kyllingebryg. Så længe det ikke er yber usund, så tænker jeg, det går. Jeg er ude og går tur. Jeg hører en lydbog. 10.000 skridt, det skal nok komme. Så er vi her igen. Måske vi godt kan skrue lidt op for proteinen. Og den nemme måde, vi gør det på. Er du klar? Proteinpulver. Det er bare en nem måde lige at få en høj biologisk proteinkilde. Du skal spise én salat om dagen. Du skal spise 2 stykker frugt om dagen. Du skal drikke 3 dunke vand om dagen. Tak. Skal vi træne? Godt, det gør. Jeg har den ledeste trang til at bare æde et eller andet. Så har jeg en Cola Light. Jeg skal smagsprøve en hel masse forskellige chips. Det er også mig, der finder på de idéer. Jeg er presset på at spise mindre, men at vide, at jeg skal tage billeder og tænke, det er virkelig noget, som hjælper på det. Men jeg tænker at gå ud og gå en lang, god tur. Jeg fader. Første uge er gået, og jeg synes, det er gået vanvittigt godt. Spændende. Lad os komme til træning. Jeg har fået en gave. Helt tilfældigvis, så står den jo her. 11.000 gems. That's my boy. Vi hopper på. Op med dig. Sådan. 1 kilo. Du har smidt 1,5 kilo. Jeg har smidt 1,5 kilo. Jeg har smidt 1,5 kilo. Og det er 5% er faldet. Det lyder faktisk helt vildt at sige, men det skal ikke gå hurtigt end det. Nej. Det er sgu godt arbejde. Du kører bare på. Det er en tydeligt. Så er vi i gang. Stærkt. Jeg må bare sige, god udvikling. Jeg er selvfølgelig ud af min skridt. Se, hvad jeg siger nej til. Ja, det er bare træls. Sådan en dag som i dag, hvor jeg bare sidder og klipper hele dagen. Der kommer jeg virkelig ud og får gået min skridt. Jeg når ikke de 10.000 i dag. Man får bare lyst til snoller, når man går hernede. For pizza. Det er Black Friday om 2 dage. Jeg er max presset. Min to-do-liste er tons og lang. Jeg mangler at gå 4.000 skridt i dag. Vi gør det. Det, jeg havde gang i før, det var at lave en undskyldning. Det gør man for tit i livet, seriøst. Drive in. Daniel skal have nuggets. Jeg skal bare have en Cola Zero. Det gør så godt i samvittighed. Er der nogen hjemme? Det er jul. Eller, det er det ikke. Det er den 5. Nu dropper jeg sovs over det hele. Jeg er så sulten. Jeg kunne spise en hest. Jeg kunne spise en hund. Det er de her momenter, hvor man seriøst bare vil give op. Der har været jul. Men jeg har faktisk ikke spist så meget klamt. Altså, jo, jeg har slået... Altså, det passer ikke. Jeg har spist slik sådan hver dag, men ikke særlig meget. Jeg har højst sandsynligt taget på, men det finder vi ud af, når jeg skal træne med Peter igen. Det var status. Godt nytår. Når jeg kan mærke, at der er sket i den periode, hvor jeg ikke lige har trænet den her de sidste 1,5-2 uger. Der er min psyke er blevet værre. Jeg har fået mere sådan angste tanker og sådan nogle ting. Så. Det her er et gåbånd. Til mit kontor. Jeg har gået 6.000 skridt allerede ved skrivebordet i dag. Så går vi her. Klipper Brunch.dk-videoen. Det er den 10. januar, og jeg har kørt min træning, som jeg skulle. Så sådan her ser jeg ud. I kan se, jeg har stadig strækmærker fra, jeg tog så sindssygt meget på under de piller der. Men altså, det har jeg nu. Jeg synes ikke, at det er slemt. Det var en update. Jeg er tilbage, 12. januar, og jeg er klar igen. Jeg er spændt på, hvad der er sket. Det er også. Der sker noget.
Der er ikke sket en skid. Det er test, kan blive det. Det ser ud til, at jeg har tabt sådan noget 600 gram. Du siger, der ikke er sket noget. Det er jo ikke rigtigt. Du har smidt 0,8% fedt. Det er sgu da flot. Og din muskelmasse er steget 200 gram. It's progress. Er det godt? Ja. Men jeg synes stadig, du ved, jeg har virkelig holdt mig tilbage. Der skal mere til nu. Mhm. Ja. Men vi skal ud træne. Ja, lad os gøre det. Ja. 4. Prøv lidt med Elberg. Og 6. Jeg tror faktisk, jeg gider at tage mig alligevel. Jeg er demotiveret. Jeg er ked af det. Jeg er skuffet. Og Peter går bare og siger, det går nok. Vi skal nok få dig top form, brofest. Kom, kom bror, mand. Det er virkelig, virkelig langt nede lige nu. Og skuffet over mig selv. Og der er ikke nogen, der kan stå til ansvar for det her, ud over mig. Vi har sat rammer på, at jeg skal lave noget mere motion. Jeg skal gå 12.500 skridt i stedet for 10. Jeg må kun spise 2300 kalorier. Så jeg tager det måske også tungere, end jeg burde. Men det er bare... Nu skal jeg virkelig sparke røv. 28. januar har lige lagt nogen i skid. you want a piece of this, huh? Ej, den er der sgu stadig ikke. Vi har fået et nyt program, færre gentagelser, løfter tungere. Jeg er røvmotiveret. Det er nu, der skal ske noget. Så jeg spiser ingen nu sådan, som i ingen. Har du spist en håndværker? Ja. Hold kæft, du ligner en piratfisk. Ja, det. Stop. Og tryk. Er du glad? Nej. Det er fandme brakke. Anden gang, det skal drikkes væk. Fy for satan. Nu skal jeg så tage gæster, og der er fyldt med snacks. Og det er meget fedt. Det er kun mig, der kan se en forskel. Prøv lige. Okay, der er ikke nogen forskel, der er nogen. Men prøv lige. 1. Muskelmassen hed 45,7 sidste gang. Se, hvor godt det ser ud. I dag, det hedder den 46,8. Ja, det er godt, eller? Det er godt, man. It's very good. Jeg har virkelig, virkelig vejrtrækningsproblemer. Så spændende, hvordan jeg kommer til at køre de her dage. Det er sådan, det er lige nu. Vi er tilbage. Ja, tilbage. Hej. Det tager jo jeg helt på hovedet. Ja, sgu. Ja, så jeg er lige ved at brække. Let's go! Okay, vi starter lige forfra. Ja, vi får to. Det var jeg altså ikke klar på. Nej, det var ærligt. Kæft, du har okay, sidste måling. Min aller sidste måling. Ah, men jeg er spændt. Jeg tør simpelthen ikke. Altså, det her, jeg tror, jeg er over 100 igen, Peter. Okay, ja. Jeg gør det. Det var fandme en voksen Red Bull, den her var. Ja, en voksen Red Bull. Sindssygt, mand. Jeg fucking ikke over. Ej! Det er sygt. Da vi startede den 10. november, ja. Der siger den 110,7. Så du har smidt 11,5 kilo. Hallo. 11,5 kilo. Ja, det er flot. Din fedtprocent er gået fra 26,8, og den er nede på 18,1 i dag. Det er rigtig godt arbejde, ikke? Det her, det var dig før. Og så har vi den nye, Alexa. What? Det er en anden krop. Det er en anden krop, det der. Jeg ser jo flad. Det er sindssygt, mand. Det er rigtig, rigtig godt arbejde, det her. Jeg siger det igen. Man kan også bare se det på mine ben. Ja. Som de var ved at kollapse før. Men sidst man blev mindre, er det meningen? Ja, det er hurtigt ned og edit. Den her behag, du smider sølle 3,7 kilo mere. Men det slutter selvfølgelig ikke her. Det slutter nemlig ikke her. Mig og Peter, vi tager et forløb mere. Vi tager sgu et forløb mere. Ja, vi tager et forløb mere. Der kommer der en part 2, hvor jeg ser meget anderledes ud. Hvis I glæder jer til den næste, så smid en masse likes på det her. Vi skal bare i gang. Vi skal bare i gang. Ja. Lad os gå ud og træne.